Hvad skal du lave i din sommerferie? Skal du rejse til udlandet? Skal du rejse til dit hjemland måske? Eller skal du ud og besøge nogle familier eller venner? Eller skal du på charterferie? Altså rejse et sted hen, hvor der måske er varmere end i Danmark, og hygge dig på stranden. Måske bo på et hotel eller en campingplads i udlandet. I Sydeuropa, som Italien eller Spanien. Det kunne være Bulgarien eller Grækenland eller Egypten. Der er mange muligheder, hvis man tager på charterferie. Men hvis nu man ikke skal rejse til udlandet, men man skal være i Danmark i år, hvilke muligheder er der så? I Danmark er der mulighed for at komme på campingplads. Vi har mange forskellige campingpladser i Danmark. Vi har også sommerhuse, som man kan leje. Og ellers er der mange forskellige tilbud i de forskellige kommuner. Det kan være gratis koncerter, hvor man kan høre musik. Det kan være byfester i de forskellige kommuner. Det kan være forskellige tilbud til børn, hvor børn kan købe et sommerpas, eller et sommerferiepas, kan det hedde, hvor man kan købe for eksempel for 100 kroner til sit barn, og så er der forskellige aktiviteter i kommunen, man kan prøve om sommeren gratis, så man kun har betalt 100 kroner i alt. Men det er forskelligt fra kommune til kommune, og mange aktiviteter kan man finde på din kommunes biblioteks hjemmeside, altså bibliotekets hjemmeside, eller man kan prøve at høre nogle af sine danske kollegaer, eller hvis man går på sprogskole, kan man spørge nogle af lærerne, før I går på ferie, hvilke tilbud der er i kommunen. Både hvis man bor alene, hvis man er et ungt menneske, eller hvis man er en børnefamilie, eller hvis man er et par. Så jeg håber, I får en dejlig sommer, om I er i Danmark, eller I skal rejse til et andet land. Rigtig dejlig sommer.